Dex. Byen hurtig og med landets bedste 4G-dækning. Knaldhurtigt og kun fra Skyline. 30 megabit mobilt bredbånd til kun 249 kroner om måneden. Bestil på skyline.dk eller send Skyline 4 til 1919 og hør mere. 6 uger og farven er stadig utrolig. Den er fantastisk. Det er den nye Garnier Nutris. Nu med dobbelt så meget efterbehandling til flere behandlinger. Uge efter uge får håret pleje og næring. Nu i op til 6 uger. Og gråt hår. Fortid. Ny Garnier Nutris. Næret hår får bedre farve. Nu endnu længere. Pas godt på dig selv. Garnier. I denne uge er der 25 millioner i onsdags lotto. For der er 7 millioner i første præmiepuljen og 18 millioner i superpuljen. Så husk at spille onsdags lotto. Prøv de nye Läkerol Fresh Breath med OptiFresh. Läkerol Fresh Breath slår dårlig ånden. Hvad så, din frækker? Har du frisk i munden? Send en datinginvitation på friskimunden.dk og vind den perfekte date. Møs, møs. Rejser fra Tyskland.dk. De billige rejser bestilles direkte hos tyske rejseselskaber med afrejse fra Hamburg. Rejser fra Tyskland.dk. Billige rejser til næsten hele verden. Mit navn er Carsten B. Jeg er træner her i vores traditionsrige vandskiklub. Vi har så ikke lige nogen vandski, men så var det fik en idé. I Kina, der gjorde man fødderne mindre. Hos os, der går vi fødderne større. Nå Christian, så er det din tur. Når der kommer nogle nye, så spørger dem, har du ja-hatten på, eller har du nej-hatten på? Her har vi ja-hatten på. Så ses vi om en halv time. Så har vi Jens. Han har talent. Kom så Jens. To på det. Giv den gas. Og når alle så har fået større fødder, så mangler vi jo bare en bedre båd. Det bliver fedt det her, Jens. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold, hver gang du tanker. Få et OK benzinkort gennem din lokale forening. OK. Altid billig benzin. Arbejdet med vores pomfritter starter under jorden. Kartoflerne dyrkes i Nordeuropa, og de er højeste kvalitet. De bedste af dem skærer vi til pomfritter, som vi friterer i vegetabilsk olie. På den måde kan vi garantere 100% sprøde, gyldne pomfritter. Til dig, der kun er ude at shoppe efter et billigt abonnement. Har du tænkt over, at det ikke er meget værd uden en telefon? Derfor introducerer Telenor en smart-aftale, så du ikke behøver at gå glip af en ny smartphone. Få for eksempel både en HTC Wildfire og 4 timers taletid med fri sms og mms for kun 229 kroner fast hver måned, rentefrit og uden udbetaling. Så er der ingen, der behøver at gå glip af noget. Så kom ned i en af vores butikker, så finder vi en smart-aftale, der passer til dig. Telenor. Brug verden. Og dag, Forenede Danske Myg har bedt mig finde den ultimative bil at sidde på. Så hvor kommer sådan en fyr herfra? Fra Barcelona, hombre. Fra Tyskland. Dunkhoff. Hør der motor. Al mekanik er på de bedste tyske fabrikker gemacht. Og så billig. Designet, hombre. Tjek det ud. Sporty, moderne, glad i livet. Du får kun den kombination et sted. Barcelona. Jamen, ole og danke så. Jeg summer lidt på den. Seat. Barcelona udenpå. Tysk indeni. Uforståelig lav pris. Auto emotion. Ay, caramba. Hos Zoega smørkrister vi vores kaffe. Det gør vi, fordi den mørke ristning får selv de mindste smagsnuancer frem. Nu kan du også opleve den intense og fyldige smag af Zoegas i Danmark. Så her nu på gaden. Supermoren Mary fylder 39. Klar til stor fest. Blackman stoppede Kjeld. Jeg troede, han ville dø. Her nu. Først med historierne allerede onsdag. Kun 15.95. I min salon ser jeg øjeblikkeligt, hvis mine kunder har slidt og skadet hår. Derfor har jeg skabt serien Expert Repair. To komplementerende formler. En silikonefri shampoo tilpasset skadet hår. Og en balsam med genopbyggende ceramider, udviklet til at styrke og reparere håret i dybden. Silkeblødt og velplejet hår. Det er hårpleje af frisørkvalitet. Fås i salonstørrelse til en fordelagtig pris. Fra en Provo, professionel hårpleje for alle. Jeg har ikke så meget på. Jeg er lige kommet ud af badet, så jeg er stadig lidt våd. Hvad er du på? Nu er jeg rigtig glad for, at jeg ringede. Og ellers havde jeg ikke talt med dig lige nu. Har du måske lyst til at kigge forbi? Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at du gjorde. Er du til hurtig fræk kontakt? Ring nu 90 90 0059 eller opret dit helt eget chatrum på telechat.dk.
Må vi have lov at udbringe en skål for alle jer, der gør livet lidt grønnere. Uden jer vil have godt nok været trist at være. Så skål for jer. Nu kan du endelig få Rav 1 lynhurtigt 30-30 megabits fiberbredbånd, der suser ud af en af dit hjem. Det koster kun 169 kroner om måneden det første halve år. Det er nærmest umuligt at finde så hurtigt internet til så stærke priser. Bestil Wow 1 på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. Test af koncentreret biotex. Værsgo. Plettest udført. Koncentreret biotex med ekstra enzymer fjerner pletterne. Se efter enzym ekstra logoet, hvis du også vil have mere vaskekraft til din vaskemaskine. We Will Rock You kommer til Danmark. Rockmusicalen med 24 er Queens største hits. Direkte fra London i originalopsætning med nogle af verdens bedste musical performers. We Will Rock You i København eller Herning. Køb din billet nu. Sprød, tynd bund og de lækreste råvarer. Med restaurantet smager pizza altid, som på en god italiensk restaurant. Hvor end du er. Ristorante. Smagen fra en italiensk restaurant. Nu kommer der for alvor